Mens nu resten af crewet, hedder det vist nok, postet op, så kan jeg jo lige sige, at jeg havde jo ikke håbet på, at der kom så mange. Jeg har sådan lidt med nerver, når jeg skal spille, så jeg ville jo meget hellere springe bunkyjob, end at stå heroppe. Men på den anden side, man skal udfordre sig selv. Ja. Og den første sang, vi skal spille her, det er opstået af, at Gert og jeg, vi lagde os i to sofaer, og så begyndte vi at skrive noget tekst, og så kom der noget melodi på, og så har vi fået pigerne og Jakob til at hjælpe med at fylde det lidt ud. Og som Gert siger, kiksene, de er gratis. Dem samler I bare op, og så spiser I løs. Det er helt med i prisen. Strøm hedder den. Og indholdsmæssigt handler det om det der med, at vi har jo planer for det hele, og husene er pæne, og græsplænen er klippet. Og sådan en dag, når jeg skal herop, så tager jeg mine pæneste sko på, fordi man skal være forberedt. Det sagde min mor. Og så nogle gange, så sker der en eller anden strøm, understrøm, der rammer os, og så, pum, hvad skete der lige der? Så ender vi et helt andet sted. Noget rod. Undres du ved, midt i hverdagen et sted, hvor jeg før var udenfor, i en anden verden, i en anden sted, på jagt efter noget, på udkig efter mere, bag det næste hjørne der. Jeg blev ført hen af hvad eller hvem, af dig min ven. Kan jeg mon huske en af vejene hjem, så strømmen ikke tager mig igen og igen, igen og igen. Skøre dyn skyder mig afsted ud i natten, med klar besked, tag styring selv og kør med klatten. Yeah, kør med klatten. Så strømmen ikke tager dig igen og igen. Igen. Kom og tag mig. Igen og igen. Åh, kære strøm. Igen og igen. Kom og tag mig. Igen og igen. Tag mig. Igen og igen. Tak skal du have.